tærtefad. Hvad, far? Det er jo et tærtefad, der har gjort det der. Med chips. Man kan bare se, hvor usundt chips det er. Så får man ødelagt negle af. Ja. Det er flot, Natty. Hvor er du dygtig til det. Ja. Og så bagefter der kan jeg også godt se, hvordan en negl den ser ud indeni. Ja, nemlig. Okay. Far, så river den hele det der skin af. Det gør altså ikke noget. Det er ikke alt det skin der. Kun lige over i siden der, hvor den sidder fast i det skidt der. Så prøver jeg lige sådan der. Så river den nemlig kun lidt det af. Det er flot, Natty. En gang mere. Og prøv lige at se. Ja, det kan den slet ikke filme, det her kamera her. Kan det ikke? Nej. Det kan kun til billeder. Nej, det kan godt filme lidt her. Sådan. Nej, det er den ikke. Ja, mere. Mere. Lige det sidste, ikke? Og så... Så du har haft fødderne i fodbad, så gælder det altså om, at når huden den er blød i forvejen. Ja. Nu kommer den i hvert fald ikke til at sidde fast mere. Og så vokser der selvfølgelig en ny op. Det gør der i hvert fald. Og men far, hvad nu hvis der ikke gør? Eller ikke en negl inden under den. Den kommer. Den skal have luft til at kan vokse. Ja. Danny, bagefter der skal du altid ud og brække dig, hvis der du kigger på det her. Det her rømme. Få den nu af, Nadia. Det er meget nemmere. Ja, jeg skal bare lidt ordentligt fedt. Ja. Så har du brugt 2 fingre og klemt dem. Sådan der. Hvor er det flot. Hvor er det flot. Det ser ikke engang så slemt ud. Men jeg tror, jeg vil se slemmere ud egentlig. Jeg vidste ikke, det der kunne lade sig gøre, far. Er du ked af, at du har mistet din negl nu? Ja. Du var lige så glad for den. Ja. Og kæft, du er en sejt tøs, mand. Så får du bare en ny, ikke? Mhm. Så kommer neglemonsteret med en ny. Hva? Ja. Så vi skal have en neglefe herhjemme i stedet for. Og ikke gæld. Skulle du lige være med at se, hvad vi laver?